drenge, og undskyld, jeg må sige undskyld, at min kanal har været sådan inaktiv her for det seneste. Men det har været fordi, at jeg har ikke rigtig haft nogen idéer, eller jeg har haft idéer til at spille, men der er ikke rigtig sådan sket det, som jeg havde håbet på, der ville ske, så jeg ved ikke rigtig, om det kunne være så fedt at lægge op på YouTube. Så derfor har jeg så valgt at lave den her video her, hvor jeg tænker mig at giveaway min Orb Asimov Field Tested, som jeg spiller med lige nu her. Og det er en giveaway, som det kan godt være, at jeg ikke har fået så mange subscribers og sådan noget, men jeg har tænkt, at der skulle se noget på min kanal, og ja, det var ret fedt at bare starte ud med en giveaway. Der kommer nok også til at være nogle case openings på min kanal og sådan noget her, når jeg får nogle flere subscribers. Men den måde I deltager i selve konkurrencen på, det er, at I skal gå ind og subscribe til min kanal. Så skal I like videoen, og så må I meget gerne skrive nede i kommentaren done, og så meget gerne skrive jeres trade link, sådan så det ikke bliver problematisk for mig at finde jeres trade link. His name is John.